lige se, om jeg kan finde Amalie. Hun vil gå ud og plukke blomster, sagde hun. Så nu vil jeg lige se, om hun er ude i haven et sted. Åh, jeg kan høre hende. Nå, plukker du blomster? Nå, hun plukker bare blomster. Skal jeg ikke sætte mig herover, Maja, så kan jeg holde lidt øje med dig? Vi har sådan en rimelig stor forhave. En rimelig stor have i det hele taget, så vi skal bare sætte sådan en gitterlåg for, eller et plankeværk, eller en, hvad kalder man det, en stor havelåg. Så Sofia også kan rende rundt her uden at stikke af. Men det er meget idyllisk. Det er der. Der er virkelig den ro herude på landet, som jeg føler, at jeg har brug for. Så det er bare dejligt. Jeg behøver ikke bo inde i en by med en masse larm og støj, og altså, det er dejligt at vågne op og høre fuglesang, og ja, bare nyde pigerne, synes jeg er rigtig dejligt, så og nyde sommeren. Selvfølgelig savner jeg mine døtre, de kommer ikke lige så tit forbi, når man bor i Ringsted, som når man boede i Roskilde lige over for Ros Torv, men jeg ser dem ret tæt alligevel, og ellers må de overnatte her. Det har det helt fint med. Altså, jeg elsker mine døtre rigtig højt, og det er det vigtigste i mit liv, så bare de kommer på besøg, så jeg er glad. Så det er dejligt med koldt cola og lige sidde her og nyde solen lidt. Sofia sover, så jeg vil lige holde lidt øje med hende og Maje der. Har du plukket blomster? Jeg tror, at jeg synes, det er enormt spændende, at vi har sådan en stor have. Altså, det er jo en helt park for dem. Jeg kunne gå på opdagelse i at plukke blomster og lege. Men jeg kan nu bedst lide, når jeg har dem i gårdhaven, fordi så ved jeg, hvor jeg har dem henne. De kan stadigvæk stikke af, så Sofia får i hvert fald ikke lov. Og det gør hunden heller ikke at komme få lov at rende rundt i den store have alene. Men Amalie er jo 4 år, og hun skal selvfølgelig også have lov at udforske haven. Og ja, og det er hun også stor nok til. Hun stikker ikke af, men jeg vil godt lige holde øje med hende alligevel, hvor hun er henne. Hun siger også, mor, der kommer altså ikke nogen farlige mænd og tager mig. Og jeg stikker altså heller ikke af ud på vejen, mor. Jeg siger, nej, jeg vil bare lige se, du er okay. Så Amalie, der er en kat ved siden af dig. Var det den kat, der havde revet dig på armen? Nå. Men meget idyllisk, det er det altså. Jeg troede, jeg var et bymenneske, men jeg kan bare mærke, nej. Det er jeg faktisk ikke. Det er det med at bo på landet og vågne op til fuglesang og en kæmpe have med blomster. Og det er bare mig. Det er nok fordi, jeg er på ældre, tror jeg. Hvad er det? Ja. Yeah. Kom herover, så kan jeg prøve at optage den. Må jeg se den fine buket? Kom bare tættere på mig. Jeg vil rigtig gerne se. Du plukker så mange blomster til mig. Ah, hvor er den smuk. Du er så god til at plukke blomster. Hvordan har du det med at bo her i Ringsted? Amalie, jeg spørger dig om noget. Amalie! Nå, det havde hun ikke lige tid til at svare på. Så i dag slapper vi bare lidt af, og jeg har handlet ind i brugsen med pigerne, og vi glæder os til, at Thomas kommer hjem. Skal vi have laks?
og salat og rødvin og hygge os. Så ja, det er det, tiden går med lige nu. Men jeg kan godt mærke, at jeg savner min døtre i dag, og jeg savner Nadja og mit barnebarn Holly, fordi dem ser jeg ret tit. Og Simone, ja, det er også mærkeligt, at hun også er flyttet hjemmefra med Jackie og fået sit eget. Det er godt, jeg fik to børn med jer, Maja og Sofia. Altså, det har nok været lidt ensomt. Så. Det er godt, jeg fik 6 døtre. Det har der været en mening med. Det har der helt sikkert. Jeg synes, jeg kan høre en bil, men det er da ikke her. Det er meget sjældent at køre biler på den her vej. Vi bor på sådan en lukket vej, så der skal også meget til, hvis pigerne løb for haven. Hvis det skulle ske, så er det faktisk ret sjældent, at der kommer biler her. Jeg tror altså lige, jeg skal og finde blomster og sommerfugle. Altså rigtig dyrt sommer hver dag. Nå, er det naboens kat? Ja, jeg tror, det er naboens kat, men det er vist den værre kat. Den har lige revet Amalie og prøver at bide hende så. Det er ikke altid, den kat er lige sød. Amalie, er du stadigvæk katten? Nej. Hvad var det, må jeg se din arm? Har den revet dig her? Ja, det kan jeg godt se. Men Amalie, hvad siger du til at komme i børnehave igen? Nej. Kan du ikke tænke dig at komme i børnehave? Nej, mor, ikke i en gamle børnehave. Nej, i en ny børnehave her i Ringsted. Jo. Så du kan få nogle nye veninder? Det var altså meningen, at jeg havde tænkt mig, at jeg skulle gå hjem med Amalie Sofia, til de startede skole, men nej, jeg trænger til at komme i gang igen som tandplejer. Jeg tror, at Amalie Sofia trænger til at få nogle venner, så de skal starte børnehave om lidt, så det bliver også godt for dem. Hej, hej.